Jeg vil nu vise, hvordan man downloader programmet KimSketch og vise, hvordan man sætter det op. Jeg går ind på Google og søger på ACD Lab. Så får vi nogle muligheder. Går ned til KimSketch. Det er dem, der udbyder selve programmet. Trykker på det førstkommende link og kommer frem til en side, hvor man kan downloade på forskellige programmer. Det er KimSketch, vi er interesseret i, så det er selvfølgelig også det, jeg trykker på som download. Der kommer noget tekst, som siger lidt om, at det skal bruges til sin undervisningssituation, og derfor er det gratis. Det downloader vi. Her, hvis det er første gang, at man skal downloade programmet, så skal man oprette en konto hernede. Man går ind, taster sit navn og sin e-mail ind og nogle forskellige oplysninger. Der er ikke noget farligt i det. De registrerer sig så bare os som bruger, og det er det eneste. Man hører ikke noget frem senere, hvis man ikke lige sætter kryds i et nyhedsbrev. Det koster ikke noget, og det er ganske gratis. Nu har jeg lavet en konto tidligere, så jeg logger mig ind. Vi kommer frem til samme side igen, hvor vi skulle trykke på download. Det gør vi bare. Får den samme tekst igen. Vi trykker download. Og vi vil nu se hernede, at så kan vi jo køre programmet, altså få det sat i gang med at downloade, eller vi kan gemme det på vores PC. Jeg trykker for kør, fordi jeg gerne vil downloade programmet med det samme. Og den bruger så lidt tid på at hente programmet hernede. Ja, programmet er nu blevet downloadet, og vi kan gøre klar til at installere det. Og det er en ganske normal installeringsproces, der kører. Accepter. Og ja, vi vil gerne have tingene med. Vi er færdige med at installere. Finish. Og det er altså de filer, som den har. Den er installeret. Den burde også have lavet et ikon på selve skrivebordet. Se om vi kan finde det. Hvis den ikke har det, hvilket det ikke ser ud til, så kan vi jo altid gå ind og finde den under de programmer, som nu er blevet installeret. Den ligger under et bibliotek, der hedder ACD Lab 12.0. Der kan vi altid finde KimSketch ikonet. Starter programmet op, og der kommer sådan en lille startskærm, fordi at